Hvordan griber Tottenham aftenens kamp an i Europa League? Er det været lidt helt klog på, hvordan Pochettino han ser på de her kampe i Europa League mod Gent? Så vi er lidt usikre på, hvordan de egentlig vil stille op, Jakob. Men altså, vi må da have en forventning om, at de i hvert fald forsøger sig en lille smule. Det er jo trods alt en... Ja, det forventer vi jo. Jeg synes faktisk, det er en tæt på umulig kamp at udtale sig om. Hvad gør de? Ja, Tottenham har jo en FA Cup kamp mod Fulham i midten, så det er ikke fordi de har en Premier League kamp, de skal spare spillere til. Nej, netop. Og Gent, jeg kan da ikke forestille mig Gent, altså lige fra walk over, de har Champions League erfaring fra sidste år. Jeg har valgt at spille gå efter en målfattig kamp under 2,5. Hvis vi spoler tiden tilbage til efterårets Champions League kamp, Tottenhams to første udkamp, 1-0 og 0-0. Lige nu står de med tre kampe i træk, 0-0, 1-0, 0-2. Det vil sige deres eneste scoring i de sidste tre kampe faldt på et straffespark mod Middlesbrough. Gent har efter vinterpausen spillet 1-0, 0-0, 2-0, 1-1 og tabt 0-1 i weekenden. Jeg kan ikke forestille mig, at de går ud og ændrer koncept. Jeg kan ikke forestille mig, at de går ud og tror, at de kan gå efter struben mod Tottenham. Jeg går ud fra, at de går ud med et forsigtigt koncept. Derfor satser jeg på en målfattig kamp. Jeg ved godt, hvad du spiller. Du spiller et kryds. Det gør jeg nemlig. Og det er lidt af samme årsag som Jacob. Jeg tror ikke, vi får særlig mange mål i kampen. Det kan meget vel blive afgjort på en etmålssejr til et af holdene. Og så synes jeg bare, der er bedst fordi, at det er Gent, som har lidt mere motivation på hjemmebane, at de ikke taber kampen. Tottenham har trods alt en returkamp her om en uges tid hjemme på White Hart Lane, hvor de så kan rette op på den eventuelle skade, der sker nede i Belgien. Så til overhold to på, at Gent ikke taber kampen, det synes jeg, der er god værdi. Du skal spørge mig, hvorfor jeg ved, hvad det var, du spillede. Jamen, det er jo fordi, det her med spil i VD-ligaen. Det er nemlig rigtigt. Det er lige præcis det. Så jeg ved, at du sidder i aften og kigger på den her kamp og håber, at have kommet så 0-0-1-1 ville være fint for mig. Ja. Jeg kan heller ikke rigtig blive klog på den. Gent blev toer i deres gruppe, som jeg kan sige, de havde Champions League-erfaring fra sidste sæson. De taber to kampe meget, meget klart i gruppespillet, og det er mod Shakhtar Donetsk, som jeg også har Champions League-erfaring. Der bliver de jo kørt over 5-3 i den ene og 5-0 i den anden. Nu skal man så op mod et hold, der bliver slået ud af Champions League. Jeg kunne egentlig også godt forestille mig, at det kan gå begge veje. Det kan blive en livlig forestilling, men det kan også blive en kamp, hvor Gent nok vil forsøge at spille deres chance. Og alt afhængig af, hvordan Tottenham stiller op, hvor mange mand vil blive sparet nede bagved. En kamp, hvor begge hold kommer på tavlen. Hvis vi nu får en 1-1'er, er vi så ikke alle sammen glade? Så er vi alle sammen glade, men i hvert fald måske et godt råd lige over. Så det vil sige, at der er ikke rigtig noget udfald, der vil overraske, så hold indsatserne lave. Ja, lige præcis, og så vil jeg sige netop holde øje med, når startopstillingerne bliver offentliggjort en times tid før, så vi ved, hvordan i hvert fald Tottenham har valgt at gribe kampen.